Så. Hej. Hej. Det var et spøgelse. Ja, det er også. Nå, hvad skal vi lave i dag, hva'? Kan du godt svæve igennem væggen? Det tror jeg. Jeg kan da prøve. Skal jeg det? Ja. Så flyt dig. Okay. Hvor er det? Hvor er du? Lige her. Derhenne i hjørnet. Kunne du? Nej, det kunne du ikke. Så vil jeg prøve. Jeg ved ikke, om jeg kan. Rejs dig nu op. Idioter, mand. Det er da ikke rask. Nu lige frem.